Tak fordi du kiggede ind. Det er fra bunden af mit hjerte. Tak til de nye abonnenter. Dem er der gider at komme ind og kigge og sådan noget. Personligheden er det nok det, der kommer mig til at fylde mest her. For det er noget random, som du nok kan se i det klip her. Der sker lidt forskelligt, og så optager vi det. Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg har på et tidspunkt været ude og bruge en masse penge. Og så tænker du, hvorfor har du det? Hvor på hvad? Jamen, jeg lavede en video på et tidspunkt om at løbe. Og jeg vil meget gerne løbe igen. Men jeg tør simpelthen ikke. Jeg tør, fordi jeg kan huske smerten i min ben. Jeg kan huske den smerte i min ben, og jeg synes ikke, det var fedt. Så jeg har investeret i et løbebånd, for det kan jeg huske, at jeg kan løbe på. Jeg kan huske, at fleksibiliteten i et løbebånd, den der affjedring, der er, den har jeg så anskaffet mig. Altså, jeg har anskaffet mig et løbebånd. Så jeg har stuen til at se sådan ud lige pt. Fordi vi skal have den ind den dør der. Når vi skal have den ind den dør der, så tænker jeg bare, at jeg har fået min nabo til at hjælpe mig. Han skal bare have hjælp med at få den indenfor, så skal jeg nok selv klare resten, fordi den er utrolig nem at flytte på, når den først er inde. Jeg fik den selv ned af traileren, imponerende nok. Helt uden at smadre den. Men at få den op på traileren, det var en anden snak. Og der hvor jeg købte den, det var på den anden side af Hadsund. Jeg tog ikke med ud dengang. Så jeg kan ikke sådan lave en video, der ligesom starter der. Det kan man godt sige, det er lidt upraktisk og sådan noget, men det har jeg altså ikke fået gjort. Så er det ikke. Men jeg står simpelthen herinde, og der er nogle ting, jeg lige skal have gjort, for at jeg er sikker på, at jeg kan få den igennem en dør, fordi den dør, den er jo lidt smal i det. Herinde, der står det simpelthen. Står lige der. Ja, det kan jeg godt se. Står lige der. Så det, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have skruet i den bold der, og der er også en bold over på den anden side, der matcher. Og så tror jeg simpelthen, fordi der er sådan et hængsel, så kan jeg vippe den op, og så fylder den ikke så meget. Så forsvinder den der jo ind, og så mener jeg, så vil jeg kunne kringe den igennem døren. Det er det, jeg håber på. Nu må vi se, hvor godt det går. Jeg har fået naboen til at hjælpe, inden han skal over spille fodbold, og inden jeg skal op med det bord, jeg har til at stå her. Jeg har stole, og en bordplade og nogle bordben til at stå her. Så jeg låner deres trailer, og så skal jeg en tur til Nibe i dag også. Med de ting, så jeg stod tidligere op i dag, men da jeg vågnede klokken 6:50, der tænkte jeg, nej, det er for tidligt, det gør jeg bare ikke, det gider jeg ikke, godnat. Så lader jeg mig lige over på den anden side, og så sover jeg faktisk videre, uden problemer. Så det er der, vi er nu. Jeg stod op, jeg er faktisk næsten lige før øjne. Og det første, jeg gjorde, det var at installere kameraet i en stue, og så giver jeg noget batteri, og simpelthen giver jeg armen på at tjekke op på mikrofonen. Så nu skal jeg have gjort noget ved det der. Så det vil jeg kaste mig ud i. Og så vil jeg se, om jeg skal have flyttet. Jeg skal jo nok have flyttet køretøjet, der står bagved. Fordi jeg kan ikke bare presse den igennem min bil, når jeg engang kan få den igennem dør. Jeg skal i gang. Så det gør jeg lige. Det behøves I så, om jeg kan have en timelab af, vel? Det vil godt blive enig om. Så er der en 4 skruer ud. Kan vi så gøre sådan her? Nej, ja, det kan jeg jo ikke. Sådan her. Okay. Så kan man jo nok nemmere komme ind i den dør, tænker jeg. Smush. I stedet for, at den hænger så meget udenfor der. Så var det det, jeg vil vise jer. For nu skal jeg lige have sat dem fast. Og så skal jeg åbne den op. Så har jeg en time til, at jeg skal låne naboen. Men så er jeg i hvert fald forberedt. Og heller det, end jeg står sådan i sidste øjeblik og ikke kan finde ud af det. Fordi så kan jeg tage traileren og så fylde den med de der bordbænke stole der. Så er jeg også foran på den konto. Så er jeg ved at være rigtig, rigtig godt med faktisk. Jeg skal først til Nibe klokken 11. 11 skal jeg cirka køre fra, så er det op klokken 12. Min nabo har været her. Han var så flink at komme over klokken 9. Jeg troede, det var klokken 9. Det var 5 minutter over, da de stod her. Så spurgte jeg lidt til traileren. Så sendte han konen over for at finde det. Så tog vi hver sin ende af båndet.
Og nu står det inde i stuen. Det var ikke nemt, men det var heller ikke besværligt. Det var bare mega tungt, og jeg prustede og stønnede som vildt forvirret. Men nu står det herinde. Det er simpelthen så fedt. Nu kan jeg komme i gang, nemlig. Nu har jeg ingen undskyldninger. Nu er det ikke noget med, at det står over i skuret. Jeg skal lige have flyttet bilen, og jeg skal lige have gjort dit og datten. Planen er at stille herover til væggen, så jeg kan se tv samtidig. Og så kan jeg bevæge mig på mit bånd, i stedet for at sidde i den der væg eneste gang, man skal se tv. Det er ligesom om der er en undskyldning der. Kan I ikke godt se det, altså? Sætter sig lige ned der, altså. Kan jeg stå der, gå. Og når jeg så ikke gider gå mere, så kan jeg bare stige af. Så er jeg ikke ude på en eller anden tur, en eller anden sted, hvor jeg ikke gider gå mere. Eller min ben kan ikke klare mere løb, eller et eller andet den stil. Så nu har jeg ingen undskyldning. Nu er det inde. Det sværeste, det er bare faktisk at få den kringen ind. Det var det sværeste. Men jeg har en timelap, og den viser jeg lige, hvordan det gik med at få den ind. Og så vil jeg sådan set have sat de der bolde i igen. Og så vil jeg begynde at mangulere rundt herinde, så jeg kan få den derovre og stå, som jeg gerne vil have det. Fordi jeg ved, der er stikkontakt derovre i væggen, så det er tossigøret. Og så op mod væggen der. Og så et lille sidespring, som altid. Det skal vi have. Sådan en her. Den kan man godt skære af. Så kan man putte den i metal. Toppen, den er plast. Det her, det må du ikke putte i det der pap noget halløj, fordi det er belagt med nogle ting, der ikke kan opløses så nemt. Og så er der folie eller staniol indeni. Så pille låget af. Over til plads med den. Og så den der. Skal lige se, om vi kan finde den i lommen her. Sådan der. Og så bare derud, ikke også? Det kan I godt forestille jer, ikke? Fordi det er nok ikke så nemt at gøre med en. Nej, det er ikke. Enhåndsbetjening er ikke nemt. Det er det bare ikke. Det skal aldrig være nemt. Hvorfor skulle det være det? Hvem har sagt, det skulle nogensinde være nemt at lave enhåndsbetjening? Faktisk ja. Ej, hvor heldig. Super godt opvasker. Skal I bare ikke falde ned derfra også. Men jeg kunne aldrig finde på at bruge en køkkenkniv til det her formål. Og så den der i skraldespanden, ikke? Plast. Metal. Affald. Metal og plast. Og den sidste går i affald. Sådan der. Og så skal det bare herned i. Bubbeti bubbeti bub. Bubbeti bubbeti bub. Sådan. Godt. Random ting lige ind der til jer. Værsgo. Hvad I skal bruge det til, det ved jeg ikke. Og en masse håndtegn. Yeah. Jeg skal have et bad, inden jeg kører nogle steder, for så lugter jeg som død sild. Ja, den lugter. Ja, det er faktisk en okay sammenligning, men når man siger en god sild, ikke, så er det noget godt. Så det er dem lovely curves. Hvis man forstår sådan lidt en. Og hvis ikke, så lader vi bare lægge. Okay. Ja. Rengør ind i stuen. Videre. Thank you.
Så løbebåndet kom på plads. Jeg får rykket rundt herinde. Det der, det skal være den næste video, tror jeg. Så har jeg sat det op derovre. Og det der, det skal jeg så som sagt kunne flytte rundt med. Og så regner jeg med at skubbe det her under og have brug for den plads der. Jeg har ikke fundet ud af, hvad der skal ske med den der. Eller det der. Men stolene hører sig jo til bordet, ikke? Så det er veldig fjollet, hvis jeg gik hen og afskaffede stolene. Så står jeg med et bord, som måske gerne vil sælges sammen med 8 stole. Jamen, jeg ved det ikke. Og indtil videre, så bruger jeg bare det der bord de næste par gange, hvis jeg står og lige mangler et bord, eller har brug for netop lige præcis et bord. Og praktisk er det hele, at jeg kan bare bevæge det rundt, som jeg har lyst til jo. Det kan jeg så også med løbebånd jo. Hvis jeg mener, at jeg står og mangler den plads, den har taget. Men jeg skal lige finde ud af, hvad fanden i? Er det løst, den at kæmpe sig fri herovre alligevel? Ja, det er sgu så. Den ellers pakket den rigtig godt ind, så det var faktisk lidt imponerende over. En edderkop havde fanget en bi. Det tager alligevel hatten af for. På en eller anden mystisk måde. Og den der, den var bare blevet pakket ind, og den blev bare ved, og den summede helt vildt. Og lige nu kom den delen ind flyvende hen over gulvet her. Det havde jeg faktisk ikke forventet. Jeg troede, den bi, den var sat til side. Men den havde også fået den bit med noget gift. Formoder man det stærkt. Edderkoppen var så ikke til at se, den var kravlet op i skjul. Den var nok bange. Det var random her på kanalen, det er helt vildt, mand. Jeg tror, hvis det var det. Så stuen og løbebånd på plads. Yeah, løbebånd. Fedt. Og så tror jeg bare, vi lukker løbebåndet her. Gør vi ikke det? Jo, det gør vi. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Tak, fordi du kiggede ind. Fra bunden af mit hjerte. Tak til de nye abonnenter. Det der med at optage en dag, det bliver en Teams-klip. Fordi jeg optager små bider hen over en dag, det er noget puls. Og jeg kan aldrig rigtig vurdere, hvad jeg egentlig selv synes, fordi jeg snakker bare. Og så synes jeg, at det hele det er monstervigtigt, ikke? Og det kan du godt se. Så. En gang med, så skal man bare holde sig til. En rød tråd igennem det hele, det har jeg bare ikke. Jeg har sådan en lyserød, grøn, orange, gul, og sort, og blå og lilla, ud over det hele. Tråd igennem mit liv. Weird. Jeg prøver lige igen. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.